Og ny Off-White trøje. Som I kan se, så har jeg fået en ny Off-White trøje. Kæft, den er fed. Står der også sådan noget her, eller der er også lige sådan noget på ryggen. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi optage en ny video. Vi har fået tilsendt noget tøj fra Junkyard, som jeg også har prøvet at se på før. Junkyard, de synes min video, eller min sidste video, jeg lavede med dem, den var rigtig god. Så ja, jeg har fået noget nyt tøj fra dem, og det skal vi teste for jer i dag, eller vi skal se lidt på det. Ja. Ja. Bare roligt, det er bare vand der i. Bare roligt. Jeg vil ikke finde på at udsende eller noget. Det der tv, det skal søge slukkes. Fucking elsker mælk. Lad os gå i gang med tøjet. Ligger herovre. Du var mig utro. Bare send mig en emoji. Bare send en emoji. Fuck, der ruder herovre. Okay, vi siger, der rullede pænere op om 3, 2, 1. Er det bedre. Det første stykke tøj, de har sendt mig, det er den her skjorte. Eller sådan en trøje, man trækker over. En stor hoodie. Calvin Klein trøje. Calvin Klein sweatshirt. Hvid Calvin Klein t-shirt. Endnu en hvid trøje fra deres eget mærke. Ja. Har den også noget på ryggen? Eller noget? Der er sgu lige sådan en sidst, men ikke mindst, endnu en sådan sort trøje, man kan trække over. Skjorte. Ja. Kameraet gik dødt. Jeg hader, når sådan noget sker. Men vi skal se på tøjet. Jeg skal prøve at have det på. Og lad os da lige komme i gang, ikke? Yeah, boy. Calvin Klein. Mor, hold kæft, mand. Den her sorte Calvin Klein trøje, den kan man bruge til en fin brug. Man kan også bruge den bare til normalt hverdagsbrug. Når jeg snakker fin brug, så kan man prøve at proppe den sådan ned i et par bukser med et bælte. Det ser super godt ud. Ellers er det sgu egentlig en meget fin trøje. Jeg trænede faktisk også i den her trøje på et tidspunkt. Eller det gjorde jeg i går, ja. Og det kan man også sagtens. Hvorfor skal hun altid støvsuge? Ej. Jeg er ved at gøre hovedrengøringen, så lad være. Er der noget problem nu i det? Og din mor ikke engang kan regne nu, hvordan kommer bakker dig? Står med den støvsuger. Gør det? Ja. Den er sådan en streak. Ja. Den er ikke så meget på den. Jo, om på ryggen, der er lidt farver. Men ellers så her foran, der er sgu ikke sådan specielt meget. Det er egentlig bare meget hvid trøje. Og så ja, den vil jeg nok bruge til faktisk de her bukser her. Lidt lyshullede bukser. Og så måske smække, det ved ikke, måske en hvid jakke eller sådan noget. I don't know. Who knows. Det er sådan lidt fucking akavet, når man står her og filmer, og folk de går forbi herude på gig. Når folk går herude, det er sådan, ja. Okay. Hvid Calvin Klein t-shirt. Hvid Calvin trøje. Ja. Yeah. Den er sgu også meget. Meget fint. Meget nice. Man føler sig sgu lidt confirmation i den trøje. Ej. Man har det comfortable. Den er nice her på, ligesom den sorte også er. Sort Calvin Klein trøje. Ja, sweatshirt, trøje, sweatshirt, trøje. Den her trøje, eller den her trøje, det er sådan lidt en night out trøje. Jeg kunne finde på at tage den på, sådan, hvis jeg skulle udenfor en aften. Og så var med en eller anden jakke over. Den her, ej. Jeg skulle aldrig tage cowboybukser på. For jeg vil nok godt kunne finde på at smække min Ralph Lauren cowboyjakke ud over den her trøje. Hvis jeg nu havde sorte bukser på, så smæk den her jakke over. For Ralf. Men hvis nu... Nej, vi prøver den her. Mæh. Ja, jeg er ikke så god til at matche outfits til lyse bukser, kan jeg godt se. Altså, for fanden. Det er fordi alle folk kan sige, at jeg kun har sorte bukser. Så er jeg sådan. Nej. Jeg har ikke sorte bukser. Jeg har ikke kun sorte bukser. Men jeg har altså også andre farve bukser. Jeg er også hvide, altså, hvis det skulle være. Dem havde jeg på i dag, hvis det skulle være. Altså, jeg har sgu masser af par bukser, ikke? Shorts. Sindssyge bukser, ikke? Jeg kan ikke forstå, at jeg gav fucking 1700 kroner på dem her. 1, 2, 3, 4, 5. Der var sgu lige et par shorts også. And his name is Alexander Signora. Normal hvid hoodie, eller der er faktisk egentlig stor. Ej, havde du det? Men ja, hvis du nu skal ud en aften, så er den her mega varm. Så behøver du ikke tage noget indunder, så kan du bare komme sådan her. Hvad så damer? Alexander sagde ikke. Tag du pis på din mor? Hvad? Tag du pis på din mor? Ja. Åh! Ej, jeg er nøj!
Så vi tager den her skjorte på. Tænd noget lys. Fuck, der blev lys. Ej. Hvad siger I, gutter? Helt normalt. Altså nu er de lysbukser, jeg har på, ikke? Det ser sgu lidt weird ud. Men hvis jeg havde sorte bukser på, så de her sorte striber vil matche meget godt med sorte bukser. Lige fix trøje indunder, giver nogle striber her, er der noget, jeg ved ikke. Det ligner sgu lidt sådan noget. Ja, det er ikke lige sådan, den her trøje, jeg troede den var lidt kortere, men det skulle være meget nice. Hvis du gerne vil købe noget der tøj, eller bare tjekke Junkyard ud. Junkyard. Eller bare tjekke Junkyard ud, som har sendt mig det der tøj. Altså, ja. Så endelig gå ind og tjekke der side ud. Der er et link lige her i beskrivelsen. Der er også et link til hver piece af stykke tøj, som jeg har fået tilsendt. Eller som jeg lige har fremvist. Du synes, det er noget, der er nice derindefra. Så du har penge, så køb mad og tøj. Og damer. Det er i hvert fald det vigtigste at bruge penge på, ikke? Hvis der nu sidder nogle piger, som vælger nogen, så skal I selvfølgelig ikke bruge penge på andre damer og mænd. Jeg håber, at du vil smide at subscribe på min kanal, eventuelt et like på den her video, hvis du synes, det er nice. Som kritiserer mine tøjvideoer og siger, at det ikke er nice og sådan noget. Men jeg elsker at lave tøjvideoer. Jeg elsker at lave tøjvideoer, jeg synes, at man griner. Så jeg håber også, at I vil se med i fremtiden til jer, der godt kan lide det. Hvis du er en af dem, der hater på mine tøjvideoer, så er det fandme nederen. I hvert fald så mange tak, fordi du gør med sådan en video. I hvert fald så mange tak, fordi du gør så med den her video. Det var en fornøjelse. Smid et like. Vi ses i næste video. Mr. Lover. Mm.